Hold da kæft, 6.000 subscribers, det havde jeg sgu ikke regnet med ville komme så hurtigt. Tusind tak til alle jer, der har subscribet, der har liket, trykket på klokken og det hele, delt mine videoer. Det betyder simpelthen så meget. Tusind tak. Jeg har egentlig ikke rigtig planlagt noget til en 6.000 sub special. Men vi kan lige hælde det her Chardonnay-fis ud, som jeg fandt på jorden. Men jeg har haft en del veninder, der har sagt, at nu hvor jeg laver mainstream dansk YouTube, så skal jeg også lave nogle storytimes. Og det ved jeg egentlig ikke lige, hvor meget jeg havde lyst til, før jeg så, at man kunne virkelig få nogle gode visninger på de her storytimes. Men det skal selvfølgelig også være noget spændende at snakke om. Så I sidder sikkert og tænker, en street Jake, har du haft sex med din venindens far? Og vi skal snakke om noget, en anden historie. Hvis I har fulgt med i noget tid nu, så har I nok set mine Barcelona-videoer. Jeg har elsket at komme i Barcelona. Kom i Barcelona. Jeg elsker at rejse til Barcelona og skate og bare nyde det, tage på stranden. Det er en af mine yndlingsbyer at tage til, men jeg får ikke helt sagt, at der er altså en masse negative ting ved den by, fordi det er lidt af en turistfælde, og der er rigtig mange tyve og røvere. Ja, narkobrag. Jeg har i hvert fald oplevet en hel del af mine ture til Barcelona, og jeg vil fortælle om nok en af de værste minder, jeg har derfra. Det har ikke altså holdt mig fra at tage til Barcelona overhovedet. Men måske lige give jer et tip om, I skal passe på, når I er sådan nogle store turistbyer. Altså hovedstaderne, Barcelona, Paris. Ja, det er nok nogle af de mest kendte for ligesom at være nogle værre scam cities. Jeg vil gerne være i Barcelona en hel måned, bare skate, være på stranden, ikke lave en dyt, så derfor så en dyt. Jeg vil ikke rigtig lave noget andet end det, derfor så valgte jeg at finde det billigste hotel, sådan så jeg kunne være der i længst tid muligt. Jeg læste nogle reviews, hotellet skulle være fint nok, men kvarteret var rimelig dårligt. Et værre luder kvarter skulle være luder over det hele simpelthen. Men hvad jeg ikke vidste var, at det også var noget af 20 kvarter. Lige ved siden af hotellet, så stod der ude foran de samme gutter hver evig eneste dag, når jeg tog ud fra hotellet, og når jeg kom tilbage på hotellet, så var de der altid. Og der var en af dagene, hvor en af mine venner, vi havde valgt lige at få nogle øl på hotelværelset, og så ville vi ellers i byen. Og i det vi går ud af hotellet med vores øl i hånden, så er det, at to af dem kommer op til os. Jeg er sådan lidt mistænksom i starten. Vi har ikke fået mere end en enkelt øl, så jeg er ikke totalt påvirket. Jeg kan godt tænke klart. Jeg vil helst ikke have de her gutter alt for tæt på, fordi det var sådan lidt underligt, at jeg har set dem måske de sidste 20 dage. Og så lige pludselig nu, hvor vi har en øl i hånden er klædt fint på, så vil de gerne snakke med os. De følger simpelthen med os et godt stykke tid og går og snakker, og så er det bare, at de kommer lidt for tæt på. Og der er jeg lynhurtigt til ligesom at få dem væk, og det er min ven også, fordi de valgte ligesom at... Hold kæft, jeg er dårlig til at forklare. Den ene gut, han vælger ligesom at snyde mig, mens den anden, han prøver at snyde min ven. Og da vi begge to ligesom er, hvad fuck sker der her, kan I komme væk, så lynhurtigt går de bare væk. Og så er det, jeg mærker på min lomme. Der manglede min mobil og pung selvfølgelig. Og ja, hvad skal man gøre i det her tilfælde? Det ved jeg ikke. Jeg vil ikke råde jer til noget som helst. Det jeg gjorde, ja, det vil jeg nok ikke råde jer til. Jeg ville simpelthen bare hoppe på den første gut, og det var ikke ham, der havde taget mine ting. Han var lidt længere fremme, men jeg havde set, at han havde ligesom lige givet den ene af tingene til sin ven. Så nu vidste jeg, at de havde begge to en af mine ting, min mobil eller min pung. Så jeg hoppede på ham den første, troede ham, smed ham ind i væggen, og jeg fik min mobil. Hvor at jeg så lynhurtigt skynder mig bare at have mit sigte på ham den anden der. Ham skulle jeg simpelthen jagte i kæft nogle dårlige minder, nu hvor jeg sidder og genlever det. Men jeg skulle jagte ham ind forbi vores hotel og rundt på sådan en lille gårdsplads-agtigt. Og så ud på vejen igen. Og i den tid jeg jagter ham, der åbner han min pung, kigger på alle mine kort og smider dem. Kigger på et nyt kort, smider dem. Han kunne fandme løbe hurtigt, og han kunne gøre det her samtidig. Og piger siger, at vi ikke kan multitask. Det kan vi altså godt. Men jeg er så målrettet, jeg har ikke tænkt mig at stoppe op og kigge, hvad det er for nogle kort, han smider. Jeg jagter ham bare fuldstændig. Og til sidst, så er det, han har kigget på alle mine kort, og han smider pungen. Og han løber ind i en mørk park, hvor jeg en eller anden grund, så løber jeg ikke efter ham. Jeg var også træt og sådan noget. Lige i det, jeg sådan stopper op, så kommer min ven bagfra. Han har løbet og samlet alle mine ting op, alle mine kort. Og kommer med min pung, og jeg har det hele. Han kunne ikke finde mit kreditkort, som jeg har gemt. Så det er også en af grundene til, at jeg stadig har den her lortepung. Det er fordi, at jeg har så gode minder med, at den reddede mig den dag der. Fordi hvis han havde fået mit kort, så skulle jeg igennem en hel masse lort. Så det er jeg sindssygt glad for, at han ikke fik, og vi kunne komme ud og tage i byen og stadigvæk hygge os. Og det sjove er, inden at min ven han begyndte at løbe efter og samle alle de her ting op, så havde han også lige haft fat i ham den første der og sådan troede ham, og han havde så troet ham så meget, så ham tyven havde givet sin egen mobil til ham. Og min ven havde så smadret den ned i jorden. Jeg synes simpelthen, det er så fedt. Og på den måde fik vi givet lidt igen over, at de ligesom, ja,
gav mig et lidt dårligt minde. De fik ikke ødelagt min aften, det synes jeg ikke. Heller ikke ødelagt min holdning til Barcelona, fordi jeg rejser stadigvæk dertil. Jeg har stadigvæk ting, der kommer der i fremtiden. Men efterfølgende, så er det så, at min ven han rejser hjem til Danmark. Eller Malaga, jeg kan faktisk ikke huske, hvor han boede på det tidspunkt. Men han rejser i hvert fald væk, så jeg er på det her hotel i en hel uge alene. Og ja, hver eneste dag jeg tog ud og tog hjem, der så jeg de her gutter. Og jeg kan love jer for, at jeg gav dem nogle onde blikke. Jeg var endda nede på politistationen, som ikke ligger mere end 100 meter derfra. Og fik flere civilbetjente med ned. Og jeg kunne sige, det var ham der jeg jagtede. Han tog alle mine ting, smed dem ud af pungen. Ham der han havde min mobil. De vidste udmærket godt hvem de var, de kan ikke gøre en skid. Det er derfor jeg vil sige til jer, at hvis I nu har fået lyst til at rejse til Barcelona på grund af mine videoer, så virkelig pas på de her tyve. Hvis du går sent om aftenen ned ved stranden, så kan du også se de her cykeltyve, som bare zigzagger. Som bare ligesom kører rundt imellem turisterne, og hvis der lige er en dame med en pung eller en lille håndtaske, der er lidt for åben, så bliver der altså snuppet en ting. Så virkelig pas på, når I er i sådan nogle turistfældebyer, som Barcelona for eksempel. Ja, ellers så var det her min første storytime. Nå ja, og hvorfor er jeg ude i skoven, tænker I nok? Ja, I kan da lige se mit nye crib, for lige en lille house-tour. Ja, det er mit nye crib. Så ja, det er her, jeg bor nu. Det er... ikke særlig fedt. Men jeg håber, I kunne lide min første storytime. Jeg ved ikke lige, om der kommer flere foreløbig. Jeg har nogle få historier fra mit liv, jeg tænker kunne være interessante nok at fortælle. Men det er ikke fordi, jeg vil begynde at digte alle mulige historier i fremtiden. Det er ikke lige min stil. Så jeg har nogle få ting, jeg tænker kunne være interessant at fortælle. Hvis I gerne vil have flere storytimes, læg en kommentar nede i kommentarfeltet. Ellers hvis I kunne lide videoen, giv den et like. Husk at subscribe. Tryk på klokken for at få mine nye videoer smidt lige i fjeset. Husk at følge mig på Instagram. Var det det hele? Ja, det tror jeg. Så ses vi bare i det næste video. Peace!